har det fantastisk alle sammen. Det er nok det bedste. Vi elsker alle sammen at komme til træning sammen og hygge os hernede, og det går ikke kun ud på at træne hele tiden, det går også ud på at have det sjovt med hinanden. Man får jo bare et endnu større sammenhold ved, at man ligesom konkurrerer og så venner på samme tid, og det er jo endnu sjovere ligesom at sige tillykke, du vandt. Man ønsker det bedste for de andre, selvom man også ønsker det bedste for sig selv. Man har jo både dage, hvor man sådan tænker, hun landede lige det spring, og jeg vil faktisk gerne være bedre end hende. Samtidig kan man sådan gå hen og klappe hinanden på skulderen og sige, hvor er det godt gået. Jeg elsker at komme til træning. Specielt efter en dårlig dag, så kan man komme ud i klubben og hygge sig og sådan være sammen. Vi er sammen på ferie og træner sammen 20 timer om ugen og sådan noget. Hvorfor glæder du til at se dine holdkammerater? Fordi I er så søde. Jeg har sidegevinst! At vi dyrker en ultra hård konkurrencesport, så er vi de bedste venner. Ja, jeg vil gerne hjælpe dig, fordi jeg er sådan en god holdkammerat. Her hjælper Clara og Nana så hinanden med at finde en bænk til Nana. Altså, jeg troede, den var på auto, den her.